Hej alle sammen. Vi har fået en masse gode forslag om hvilken video vi skal lave, men en synes vi var specielt sjov. Og det var, at vi skulle vise vores køleskab frem, og hvad der er i køleskabet. Der kommer. Ja. Det der køleskabet, der er mange ting. Ja, men vi vil ikke tage dem alle. Nej. Vi kan starte her på den her hylde. Der er en pære bananyoghurt. Og så er der noget sweet chili sauce. Du behøver altså ikke tage det. Og så er der noget... Det er kun den der ting, du må tage fat i. Noget juice. Noget mælk og noget andet juice. Så er der heroppe noget lidt mayonnaise og lidt sojasauce og sådan lidt. Og så er der gær heroppe. Ja, så skal vi komme hernede. Her er der bare sådan lidt pålægger. Sådan lidt kødpølse og makrel og sådan noget. Og så er der her, er der lidt gammel lasagne for vores aftensmad. Og noget kakao og lidt mælk. Så er næste hylde. Så er der noget leverpostej, lidt sodavand, nogle gulerødder og en marmelade. Og så næste hylde. Der er der noget ost. Noget mozzarella-ost. Ja, og noget ketchup. Feta-ost. Ja, og sådan lidt noget andet ost. Og sådan lidt der. Og det er så vores ostehylde nærmest. Ja. Så er der lidt pølse. Og lidt mozzarella-ost. Og der skal ryddes op i morgen. Ja. Og lidt mintsgelé. Og den aller sidste hylde, der er der bare lidt... Det er lidt af hvert. Marmelade. Det er kun marmeladehylden. Ja. Der. Så det var vores sjove video. Ja. Det var lidt weird, derfor tog vi. Altså, lad være med at komme med dårlige kommentarer. Det har vi ikke brug for så. Nej. Men håber I kunne lide det. Hej.